velkommen tilbage YouTube. I det her afsnit, så vidt jeg husker, det episode 3, tror jeg. Nej, var det 4? Jeg har ikke rigtig styr på det. Men det er i hvert fald sikkert. Jeg har fået lavet en seng, som I kan se. Så vi kan sove. Og så har jeg fundet en masse lava, som jeg faktisk har faldet i mellemtiden. Og så har jeg mistet nogle af mine ting. Men nu har jeg samlet en masse mad og sådan noget igen. Så nu er vi klar til at finde et hus. Og forresten, så har jeg faktisk også fundet en mine. Den tænkte jeg, vi skulle være lidt i. Den var her omkring. Okay, jeg tror lige, vi gør det morgen først. Det er utroligt så kort tid, det kan tage at sove. De irriterende træer, hvorfor skal de være så lidt høje? Ikke kom ind, ikke kom ind, ikke kom ind. Ud. Det var bare lige min far, som kom ind. Jeg skulle lige sige til ham, at han skulle gå ud. Men jeg synes, det er lidt underligt. Hvorfor kan jeg ikke finde den der mine? What? Jeg havde ikke hugget det der træ, hvordan? Altså. Underligt. Jamen nu. Jeg tror, byen var herinde. Bag ved de her. Der var i hvert fald en vej ind til byen. Der var også en svamp. Og så har jeg faktisk fundet et tårn, og der er virkelig en god udsigt til en kæmpe stor by deroppe fra. Den synes jeg også lige skal se. Og forresten, så er der spærret en rigtig flot landsbeboer inde deroppe. Nemlig den her lyserøde landsbeboer. Han synes jeg er rigtig flot. Og det her, det er den gode udsigt. Og jeg ved godt, man kan overleve det her fald. Jeg har holdt ned af det før. Det tager så lang tid at spise de kartofler. Det giver jo så også lidt. Sådan. Så er vi klar til at... Nå ja, det er også rigtigt, vi skulle ødelægge alle husene. Så jeg skal lige have en stenpickaxe først. En stenøkse. Fordi så er jeg klar til at lave mit hus. Jeg låner bare landsbeboernes.
Jeg tænkte bare lige, what the? Kunne jeg lave en diamond pickaxe? Men det kunne jeg ikke, det var bare fordi, at man skal bare have noget af det, så kan man se, hvad man kan bygge ud af noget af det. Og inde i kommentarerne, der synes jeg ikke, at jeg skal skrive. Og det er fordi, at jeg ved ikke, hvor det er, jeg skal læse de der kommentarer og sådan noget. Så jeg kan ikke læse dem. Og alt sådan noget. Så jeg synes, I skal lade være med at skrive ind i kommentarerne. Okay, så tager jeg bare det her. Men lidt, hvad der er bogreoler derinde? Bogreoler. Så skal der hugge sten. Og det kan godt være, at jeg synes, at den her episode har været ret lang. Men vi skal også snart til at runde af. Vi skal bare lige rive hele det her hus ned først. Og I må meget gerne give den et like, hvis I kunne lide den. Og give den et dislike, hvis I ikke kunne lide den. Det bestemmer I selv. Men jeg bliver rigtig glad, hvis I giver mig et like. Farvel, YouTube. Ha' det godt, til vi ses igen. Hej hej.